Det fylder måske lige så meget som, at... altså næsten lige så meget som at få mad. Sådan rent åndeligt. Åndelig mad. Og når man først har prøvet det, så tror jeg, det er svært at undvære det. Og det frygter jeg. Altså, jeg er stadigvæk nerve på, når jeg går på scenen, men det er også fedt, altså. Det begynder at blive fedt at stå deroppe og lave noget og høre publikums reaktion og sådan noget, altså. Det er altså bedre end at drikke 10 bajer eller andet. Som Frank også siger. Det er det bedste doping overhovedet, altså. Musikbide! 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 Han taler med sin mund. And it is my child, it is my child. The client does not like him. My hair is in my mother's mouth, and my mother's mouth is on my arm, and it is my arm, it is my arm, it is... They believe that they are in security. Shut up! Hvis jeg ikke kan stå på den der scene, så kan jeg lige så godt dø. Så kan jeg lige så godt tage det der medicin. Det var sådan min sidste udvej. Altså. Og så måtte jeg enten stole blindt på, at den medicin virkelig kunne hjælpe mig. Og ellers, hvis den ikke kunne, og den ville slå mig ihjel, så var det også lige meget, at jeg kunne stå på den scene. Sådan havde jeg det dengang. Altså, det er jo mange år siden nu, ikke? Men altså, sådan var det. Men jeg kan bare det, jeg kan. Hvad tænker du på? At du bare kan det, du kan? At jeg kan ikke andet. Men du kan jo ingenting. Altså, du skal, når jeg siger, at du skal være figuren, så skal du gå helt ind i figuren. Du er ingenting. Jeg vil ikke sige det ord, det eksisterer ikke. Så gør det dog, fat. Så fat det dog. Der er ingenting. Der er ingenting. Jeg kan ikke høre. Hvorfor skulle jeg høre noget? Jeg vil ikke høre noget. Jeg vil ikke høre noget. Jeg vil ingenting høre. Jeg vil ikke køre. Jeg vil ikke køres rundt med. Jeg er ingenting. Hvorfor skulle jeg være noget? Hvis jeg skulle være noget, hvad skulle jeg så være? Okay, tak. Jeg skal ikke bestemme, hvad du skal sige. Lige meget, hvor meget teater vi laver. Ja. Lige meget, hvor meget du siger, at det er teater. Ja. Så vil jeg ikke sige det ord. Mm. Så du tog faktisk ansvar for det. På en lidt snørklet måde, men det var faktisk det, du gjorde. Mm. Det her, du spiller nu, ikke? Det handler om hele den historie. Ved at skal spille den her ingenting. Så fordi du er jo noget. Men jeg kan da finde ud af at være i mig selv, synes jeg, for det meste. Det kunne jeg da ikke før. Altså, det er jo lidt op ad bakke at møde det sådan hen i livet. Det er som om, der kommer sådan en blokade eller sådan noget. Mm. Altså, jeg får virkelig en lyst til ikke at være her. Altså at være ingenting. Jeg ved ikke, hvordan man lærer andre mennesker at stole på den kraft. Men jeg tror godt, jeg ved lidt om, hvordan man kan finde den. Og det kan gøre frygtelig ondt, når man så finder den. Jeg kommer til at blive mig selv. Lige nu der er vi i gang med et forløb, hvor vi ikke bruger maske. Og det sætter nogle ting i gang. Mm. Fordi der er ikke nogen, der skal op på scenen og føle sig klædt af. Nej. Tror du nogensinde er et billedspor for at lave den forestilling uden masker? Ja. Hvad med dig, Ole, tror du? Jeg går ud fra, at vi skal lave en uden masker. Ja. Hvem bestemmer? Det gør vi jo alle sammen.